Vi er i året 1766, og Henry Cavendish eksperimenterer. Han opsamlede en brændbar luft, og dette menes som hydrogens opdagelse, trods at de dengang troede, at det stammede fra metaller, og det var det samme som phlogiston, som man troede var et affaldsstof, der kom ved enhver afbrænding. Senere fandt man ud af, at det var et grundstof, og at man kunne sætte det ind på plads nummer 1 i det periodiske system. Det vejer 1 unit, har bogstavet H og kaldes både hydrogen og brint. Det findes kun som dihydrogen, det vil sige, at man kun kan finde hydrogen sat sammen med et andet hydrogen. Fra omkring 1783 blev hydrogen fremstillet ved en reaktion mellem jernfiltspåner og svovlsyre. Efter 1794 og en lang periode frem var den tekniske fremstilling af hydrogen mellem vanddamp og jern. I gamle dage blev brint brugt som opdrift til luftskibe og senere som brændstof til rumfærger. Vi starter med at måle, hvor meget magnesium vi har. Derefter afmåler vi, at vandet står lige i vores målingsapparat. Så snart vi har gjort det, putter vi noget saltsyre ned i vores kolbe. Vi sørger for, at vi har nok saltsyre til processen. Vi vælger at putte omkring 150 ml saltsyre derned. Efter vi har gjort det, gør vi klar til at putte magnesium ned i kolben. Men vi venter med at putte det ned, indtil vi er klar med at putte proppen på kolben, som er koblet til vores målingsapparat ved hjælp af slangen. Så snart vi har puttet magnesium derned, skynder vi os at lukke, så der ikke kommer noget helium ud. Så snart vi har puttet magnesium ned, begynder processen nede i kolben og opløser magnesium. Her kan man se, at helium har skubbet vand ned. Vi har et reaktionsskema, som hedder følgende: Mg, som er magnesium, plus HCl, som er saltsyre. Det bliver så til MgCl2, hvilket er magnesiumklorid, plus H2, som så bobler op. Og nu skal vi så afstemme reaktionsskemaet, så der står 2HCl. Nu laver vi så det her reaktionsskema for at finde ud af, hvor mange mol magnesium og H2 vi så har. M står for massen målt i gram, store M er molarmassen, og N er mol. Og vi har 0,13 gram magnesium, og vi ved, at molarmassen det er 24,31, og så dividerer vi så 0,31 med 24,31, og så får vi så 0,0053 mol magnesium. Og så ved vi også, at H2 har samme antal mol som Mg, fordi der står H2, der står nemlig ikke noget foran. Nu skal vi så finde rumfanget af det her H2, og derfor siger vi molar, eller antimol, gange med 24, som er 1 mol af en luftart. Den er så 24 liter ved et almindeligt tryk, 1 atmosfære, og en temperatur på 20 grader, som vi antager. Og så ganger man så med 1000 for at finde denne milliliter. Og det giver så 128,34 milliliter. Vi målte, at efter reaktionen, så var der et tomrum, hvor der var fyldt med H2, var 190 milliliter. Og før reaktionen var der 62 milliliter tomrum, og det giver så 128 milliliters forskel, hvilket så passer temmelig nogenlunde med det samme, vi har beregnet. Og vi ved, at molarmassen af H er 1,008, og vi har 2 af dem, så vi siger 2 gange 1,008 er 2,016, og der så siger vi M gange N er lige med M, og M er 0,010. Til sidst vil vi bevise, at vores hydrogen er en brændbar luft, ved at opsamle det i et reagensglas og sætte ild til det. Nej!
Hydrogen kan bruges til flere ting i dag. Vi vil give et eksempel, nemlig en brændselscelle, der kører på hydrogen og oxygen. Det sker ved, at hydrogenen kommer igennem her og vil gerne være over på den anden side med oxygenen for at lave det til vand. Her på vejen møder den en anode, hvor elektronen vil hoppe af og gå igennem generatorer. Og det sker, fordi at elektrolyten, der er her i midten, kan elektronen ikke komme igennem, men hydrogenen kan godt. Det vil sige, at efter at elektronen har været oppe og igennem generatoren for at lave strøm, kommer den så tilbage til en katode og bliver forenet med hydrogenen, som I kan se på ligningen. Derefter har vi hydrogenen, elektronerne og oxygenen på den anden side, så vil vi lave restproduktet vand som den eneste restprodukt. Vi vil nu prøve på at vise et eksempel på, hvordan at brændselscellen vil virke. Det gør vi ved hjælp af denne bil, som der kører på en brændselscelle. Men før vi kan få den til at virke, kigger vi på vores beholder. Deri har vi vand, og det er ikke det, vi skal have. Vi skal have hydrogen og oxygen for at kunne få brændselscellen til at fungere. Vi tilfører en strøm, da vi før lavede strøm. Det vil sige, for at vende processen er vi nødt til at tilføre en strøm. Vi kan nu se i vores to beholdere, at der begynder at komme hydrogen herover og oxygen i den anden beholder. Der kommer selvfølgelig til at være dobbelt så meget hydrogen i forhold til hvor meget oxygen der er, grundet at der går 2 hydrogen på H2O. Vi vil nu se, om den opsamlede hydrogen og oxygen, vi har fået, kommer til at virke i brændselscellen. Vi frakobler strømmen, så vi er sikre på, at det kun er brændselscellen, der giver energi til bilen. Efter vi har fået frakoblet strømmen, løfter vi den op og prøver på at tænde for den og se om hjulene roterer. Det gør de. Vi sætter den på bordet og ser om den vil køre.